Halløjsa folkens, og velkommen til Mr. Forcings YouTube-kanal. Det er mig, som er der, Mr. Forcing, og hjertelig godmorgen til dig, hvis der er sådan, du ser den her lige, hvor den bliver uploadet, fordi jeg uploader klokken 6:30 om morgenen. Bum. Sådan der. Og ellers, så ligger den der for evig tid, eller indtil der sker et eller andet med kanalen, eller et eller andet. Bistrej. Her. Ah, pis, jeg troede lige, jeg nåede at trække håndbremsen i tide, men det gjorde jeg sgu ikke. Wow. Shit. Ja, 4%. Det gik helt galt i sidste episode. Jeg snakkede alt for meget og fokuserede ikke på vejen og... Ah, men det var virkelig lort. Hey, vi er der snart. Super. Gør lige herind, så vi ikke lige kører galt. Ligesom før. Wow, hvad sker der for, at jeg snart skal sove? Nej, lad være med det! Okay, der er 6 timer, til jeg skal sove. Jeg tror, jeg bliver nødt til at sove, før jeg kan lave en ny... Men så passer det jo også udmærket, fordi så kan jeg køre om dagen. Jeg havde nemlig her at køre om natten. Det er forfærdeligt. Jeg kan også se, altså 4% på lasten, og 5% på lasten, og 6% på skade på lastbilen. Det er altså noget, det er noget juks. Det var ikke godt nok. Det er ikke Forcing Transport. Nej, det er det ikke. Det var en vikar, jeg hyrede, der kørte det her. Ja, ja, ja. Se, vi er der om 4 minutter. Nu siger vi, vi er der lige om lidt. Det er udmærket. Så se, om vi bare lige kan finde et sted at sove, så. Der er London. Yay. London fundet. Det var da. Tak skal du have. Hvad skal vi her? Skal vi bare lige ud, eller hvad? Må der være der lige? Nej, vi skal til højre her. Ja, vi skal til højre. Og hvornår er det? Ikke her. Det er her. Ej, der er rødt. Stop. Tak. Så må det ligge lige derovre, eller et eller andet. Det ser det ud til i hvert fald. Vi får se, hvordan det går her. Kom nu. Skift. Tak. Det hjælper altså lidt at dytte en gang imellem. Så drejer vi. Der. Skal jeg nemlig huske, at jeg skal over i venstre side. Det er virkelig forfærdeligt. Der. Oh, skal vi ind her, eller? Nej, vi skal lidt længere frem. Ej, jeg kan jo ikke finde nogen... Jeg skal ud og finde en transportting. En hjemmehjælp, havde jeg sagt. En ting. Jeg kan altså ikke aflevere den. Vis resultat nu. Der. Tilfredsstillende. Okay, fair nok. Vi skal ud og have fundet en... Ting og sager. En, hvor vi skal sove. Hvor skal vi sove i nat? Wow, det var da ved at gå galt, det der. Gør det sådan der. Undskyld, hvor fanden er jeg kommet ud hen? Nå, det er derhen. Okay, super. Nå, der er et spørgsmålstegn derovre. Måske... Wow, det er jo ikke til at se, hvornår mine hjul de drejer her. Det er godt, der er lys herinde. Ja, vi skal lige dreje rigtig meget for at komme rundt her. Sådan der. Se, der kommer jeg til at dreje alt for meget. Det er noget lort. Okay, der er en. Sådan der. Så har vi sådan lidt gefyld med det. Hey, der er en seng og reparationsbejer her, han har sagt. Okay, hvad fanden er det der? Nå, det er en Volvo lastbilforhandler. Sådan der. Og så i... Okay, det er så der, vi skal hen. Vi skulle derind. Hvad fordi den er om bag ved forhandleren? Nej, det er med det der. Sådan der. Okay. Okay, så starter vi lige med at gå ind og reparere her. Stop. Tak. Vedligeholdelse. Ja. Reparere 3000, mand. Wow. Sådan der. Jeg ved ikke, jeg tror lige, vi går ind i banken her for at se, fordi vi betaler 20% i renter på et lån lige nu, og det gider jeg faktisk ikke på 50.000, så den afbetaler vi. Ja, det vil jeg faktisk gerne. Bum, og det betyder så, at vi ikke har særlig mange penge lige nu. Men altså, vi skal heller ikke bruge penge lige nu. Altså, vi har 2.000, og så de andre der, de ligger jo også og kører lige nu. Vi skal lige over sove. Og så bliver det bare skihammerne godt. Sæt. Sådan der.
Så sover vi lige i 8 timer, så står vi op kl. 8 om morgenen, det passer, eller 9 om morgenen, det er okay. Se, så kom Jay allerede med 2.000, sådan der, så bliver vi oppe på 5.000 igen, det er nice. Nu skal vi bare lige have fundet noget fragt, vi gider at køre med. Derfor gør vi sådan der, og så siger vi fra London af, der er til Frankfurt, der er til Glasgow. Det er en lang tur, det er en rigtig lang tur. Ved I hvad, gutter, den tager vi, den giver 27.000. Hvad står der her? ADR klasse 6 og standardlevering. Vi kører, gutter. Vi tager den. Hvor er vi skal hen? Vi skal i hvert fald herud først. Hey! Chauffør Jay 729. Nice. Godt lavet, marker. Han har lige kørt sådan, hvad, 2.000 et eller andet ind, og så lige 700 lige efter. Det er fandme nice. Kan ikke nå... Ej, jeg kan ikke nå ud der. Ja, kør nu bare, ikke? Kører vi bare. Sådan der. Super. Okay, hvor er vi skal hen og hente den der? Men ja, vi når altså ikke at aflevere den, men det er sgu godt nok, vi tager den. Altså det er jo fedt, fordi at jeg er lige helt udvidet i hvilet og alt det der. Næste hvil om 10 timer, 11 timer. Så det vil sige, at det må helst ikke tage mere end 11 timer. Vi skal hele derovre. Hvorfor kører du, når der er grønt for mig, de dumme svin? Nå, her, vi skal bare køre her. Der er en garage her. Åh, det kunne være fedt, og at ens engelske base, den var i London. Den kunne være rimelig cool. Men ja. Hov, nu skal vi dreje her. I rundkørselen, sjovt nok. Ja, prøv at se, hvis man ikke drejer det rundkørselen, så vil det da gå galt. Så vil man da komme ud og flyve i hvert fald, kan man sige. Sådan der. Bum. Hvad så, skal vi til højre her? Ja, det skal vi. Bummelum. Sådan der, så skal jeg bare finde den til Glasgow. Så skal vi til Scotland. Der. Glasgow. Ja, man. Tag det jobbet. Sådan der, så skal jeg bare lige have fundet, den er derhen. Super du. Så det vil sige, jeg kan gå hen og gøre sådan her. Sådan der, yes man. Drejer vi lige. Oh yeah. Ja, sådan der. Så kører vi. Så er vi i gang. Whoop fucking whoop. Ja, der er 10 timer og hvad? 45 minutter? 41 minutter. Og vi skal hvile om 15 timer. Det er okay. Ja, vi kører bare. Nej, nej, nej. Jeg skal over på den anden side jo. Ej, det er noget lort. Måske er vi heldige. Måske er vi lidt heldige. Yes, det er vi. Jeg kan lige nå at komme her rundt. Sådan der. Og så uden at få bøde os, jeg er den vildeste. Kæft hvor jeg er vild. Så nu må det ikke ske igen, jeg ligger og kører i højre side. Det puha. Jeg kan bare ikke vende mig til det der. Det kan jeg altså bare ikke. Nå, nu skal vi bare, nu er missionen bare i den her episode, ikke? Det er bare ud af London og så op på motorvejen. Der er rød. Piss os. Lasten tog ikke skade, det var heldig. Det syrer ned, wow. Cyanide. Måske ikke lige så smart at køre sådan lidt hasarderet her, men ja. 2%, hvad er det? Er det 2.000 euro? Det er faktisk halvdelen af mit budget lige nu. Eller halvdelen af min kapital. Det er faktisk lidt noget skidt. Det er faktisk lidt dumt at ligge og køre over for rødt molle. Hvordan har du det egentlig taget med dig selv? Ej, jeg har det faktisk rimelig dårligt med mig selv. Okay, så slipper du med en advarsel. Jo tak. Se, det var en idé, I kunne komme med Geo Truck Simulator. Altså, hallo. Man kan ikke bare sige, ja, du gør det. Bum. Der lige en gang imellem, så lige en advarsel. Den er faktisk bedre, fordi så tænker man over det. Ligesom, når man ligger og kører ud på vejen, ikke? Og så bliver blinket. Tro mig. Så sidder det der. Indtil du... Altså, det sidder der i hovedet, om du modtager en mail eller et brev fra politiet af, at du den og den dag har kørt stærkt. Nogle gange, så får du den ikke, selvom den har blinket. Andre gange, så får du den, og så skal du bare betale ved kasse 1.
Ja. Men det virker. Det virker, tro mig. Nå, lad os se. Vi kører op her, og så er vi sådan set på motorvejen. Så skal vi vel bare nordpå. Ja, det skal vi nemlig. Så det er super. Det er super. Super duper. Ved du hvad, det var fandme også heldigt, at vi lige kom på motorvejen nu, fordi det betyder nemlig, at der nemlig er gået 10 minutter også. Så det er fedt. Så det vil sige, at tiden den er sådan set gået. Men ved du hvad, jeg håber på, at du har fundet noget underholdning her, og at du vil, hvis du ikke har gjort det allerede nu, så subscribe. Hvis der er sådan, at du vil se noget mere, så tryk like, og hvis du har noget, du gerne vil dele med alle os andre, så skriv ned i kommentarerne. Og så ses vi indtil næste gang, folkens. Hej hej.